Engang var de overalt, rygerne. Men i løbet af de sidste 10 år er rygningen næsten forsvundet fra det offentlige rum. I alle EU-lande er rygerne lyst i band med skrappe rygelove. Men rygerne kan ikke give EU skylden for, at de i dag må nyde tobakken i kulden. Det siger lektor og ekspert i rygelove Lars Thorup Larsen. Det er ikke direkte EU, som regulerer vores rygeregler. Det er ikke direkte EU's fortjeneste, at der sker en ret stor udvikling i rygelovgivningen. Men EU spiller indirekte en rolle på den måde, at det blander sig i noget, der har med forbrugerregulering at gøre. Man kan sige, at EU blander sig i de dele af rygningen, som forbrugeren i mindre grad oplever. Sådan noget med, hvordan pakkerne ser ud, hvor man reklamerer for rygning og måske noget teknisk omkring, hvad for nogle stoffer, der må være i det osv. Men hvorfor er det så, at det næsten er blevet en forbrydelse at rulle sig en smøg i det offentlige rum? Ja, de fleste siger jo, at det er fordi, at vi nu ved en masse om passiv rygning. Og det er bestemt også korrekt, men det har vi for så vidt vidst meget længe. Allerede i midt 80'erne er det jo sådan, at man får mere eller mindre definitiv viden om, at passiv rygning er dødeligt. Nej, de strenge rygelove skyldes ikke ny viden. Forklaringen skal snarere findes i Irland, som i 2003 indførte forbud mod al indendørs rygning uden for private hjem. 2 år senere, i 2005, mente 93% af irerne, at loven havde været en god idé. Der var mange, der troede, at det ville blive meget mere upopulært. At man er overrasket over, hvor populært det var i befolkningerne i Irland. Jeg tror, at der var mange, der troede, at ham, ministeren, der indførte det rygeforbud i Irland, han var en død mand. Men han endte faktisk med at blive premierminister. Man er virkelig blevet chokeret over, hvor nemt det har været. Sådan et sted som Italien, der var ikke nogen, der forestillede sig, at man ville respektere og overholde sådan en statslig lov om, at man ikke måtte ryge. Det er bare populært, forholdsvis populært i Italien. Så det har jo igen også fjernet en bremseklods for, at man kunne indføre det andre steder. Og når man fjerner bremseklodser for noget, man i forvejen egentlig har, tykke bøger fyldt med argumenter for, hvorfor man skulle indføre, så begynder der at ske noget. Den danske rygelov hører til de mildere i EU. Men der er stramninger på vej. Både af den økonomiske krise. Aktuelt er det diskussioner om folk selv skal betale deres rygepauser. Og jeg tror ikke, det er jo ikke noget, der opstår i isolation, sådan en ting. Det er jo mere, at man befinder sig i krisetider, så tænker folk, skal vi fyre 5 mennesker, eller skal vi skære rygepauserne væk? Og i en situation, hvor rygere ikke opfattes som sådan hæderlige mennesker, så er det ikke særlig svært at træffe det valg, og du kan se opinionsmålingerne, det er ret svært at få folk til at ville støtte op om rygernes rettigheder i sådan nogle situationer. Men hvad med EU? Vil rygepolitik en dag også gå hen og blive vigtig EU-politik? Altså, nu er EU jo ikke helt så meget i offensiven, som det har været med at gå ind på nye områder, fordi det selve institutionen har det vanskeligt, så det tror jeg er langt ud i fremtiden. Og fremfaldet jo også, fordi det jo primært ligger inden for sundhedspolitik, og sundhedspolitik er et område, hvor EU egentlig ikke har særlig meget at sige.